Jeg nåede desværre ikke at gøre det klar med mig i videoen, men det er jeg ked af, men det er fordi, at iPad'en den gik ud. Men ja, det er resultatet. Jeg har de her søde øreringe i, og jeg har taget noget bronzer på, og farvet min øjenbryn og mascara, og så min nye læbestift. Så jeg er rigtig ked af, at jeg ikke fik den lavet, men jeg skal nok lave nogle flere med dem. Så I kan lige se nogle klip, hvordan det hele ser ud.